Åh, hvad så? Hey, Frederik. Åh, i går? Åh ja, det var det sygeste, mand. Nu skal du bare høre. Plaster, fordi jeg tror, jeg slog knæet, da jeg faldt for dig. Åh ja, og så strød du også bare det her sesam ud over hendes krop, mand. Det var mega underligt, men fuck, det var tjekket. Om det eneste, jeg kan huske fra i går, det var bare, det var fucking vildt. Skal vi ikke snart gøre det igen? Jeg er helt sikkert klar. Jeg kender et sted, mand. Risgård Gymnasium, den 5. oktober. Det går ned, det bliver for sygt, mand. Jeg skynder mig derop. Ja, jeg er der om 2 minutter.